Tænk, hvis du bare kunne få et kig ind i Gumballs hjerne. Tænk som en rigtig ven. Tænk på at hjælpe andre. Tænk på din fordøjelse. Tænk kreativt. Og vigtigst af alt. Verden drejer sig ikke om dig. Jo, den gør. Se, den gør det lige nu. Tænk ligesom Gumball, når vi viser helt nye afsnit hver dag kl. 6:30 igennem hele november på Cartoon Network.